om der er noget, der irriterer mig ved hende. Jo, hun er så pissegod. Vi kalder byen at være mentor, det er jo egentlig bare at, at komme med nogle gode råd og øse ud af sin lange erfaring. Og, og så også kigge på mentien og se, hvad vil klæde hende. Jeg synes, at det er allerflottest, når du har sat dig op i den der rigtig store dut deroppe. Og så har jeg faktisk sådan et sort velurbånd med stort simmelig smykke på, som du kan få op i en hestehale ting, og så dut den udenom. Det vil jeg rigtig gerne. Ja. Tak. Ja. Det betyder meget for mig. Det giver lykke, du har en af mine ting med. Det tror jeg også. Dansktop er ved at blive til noget andet, end den har været, tænker jeg. At den er ved at blive til en nyskabt dansktop. Og det er måske i virkeligheden lidt mere dansk pop. Det er i hvert fald det, jeg ved, jeg kan byde ind med. Siger vi godnat. Du.